Da vi skulle designe DLG's hus, der tog vi meget fat i det, at DLG var den her andelsbevægelse. Det var altså en ikon for dansk landbrug. De har over 100 års historie. Jeg hedder Søren Mølbak, jeg er partner og direktør i PLH. En virksomhed, en arkitektvirksomhed med 40 års baggrund og meget stor erfaring i erhvervsbyggeri og kontorindretninger. Huset er jo placeret i noget af det smukkeste landskab i Danmark. Vi har meget kuperet terræn, og det ligger lige ned til Lillebælt. Og vi har udsigt ud til Lillebæltsbroen, så det er jo en gave som arkitekt at få lov at tegne sådan et hus i det terræn. Og terrænet er udnyttet rigtig meget huset, så vi har jo simpelthen arbejdet med, hvordan det skulle smyge sig ind igennem bakkerne. I og med, at vi har den her utrolig smukke beliggenhed, så vil vi også gerne have, at alle dem, der arbejder i huset, de har den perfekte udsigt. Så vi har jo arbejdet med gennemgående vinduesbånd, horisontalt liggende, og på begge sider af arbejdsområderne. Det vil sige, at man har en åbenhed, når man går på kontoretagerne, så kan man kigge ud i horisonten hele vejen rundt. Med hensyn til facadeprojektet, så arbejder vi med meget sådan markante gavlmotiver, hvor vi har meget stor grad af glas. Det er sådan ligesom der, hvor huset rækker ud i landskabet. Så vi har sådan det her traditionelle bygningskrop, og så har vi nogle meget markante gavlpartier med nogle meget dybe profiler i. Vi arbejder meget med eksponerede naturlige materialer. Det vil sige, at vi har en lærketræs akustisk beklædning. Vi har betonsøjler, som er beton. De er ikke malede. Vi har betongulv. Det er hele tiden sådan en rustik materialekarakter. Så vi har den her meget sådan naturlighed i huset, som hænger jo sammen med den flotte natur, man skal sidde og kigge ud på. Der var jo en, der sagde til mig, at betongulvet i forjen, det var ligesom en kornlade, hvor man skovlede korn. Man kan i hvert fald sige, at DLG jo på mange måder læser deres egen identitet, så det, på den måde er det jo lykkedes med den arkitektur, vi har skabt, når der kommer sådan nogle historier. Hele formen på bygningen, det er jo også interessant, altså fordi den har jo det her, der er de her tre fløje, der smyger sig ud i landskabet, og DLG har jo selv efterfølgende døbt kornaksen, eller aksen, huset kalder de simpelthen aksen, og det synes jeg jo gør, at missionen et eller andet sted lykkes, at folk de ligesom føler, at det er en del af deres identitet, det her hus. Ikke? At DLG, det er jo selvfølgelig et meget bæredygtigt hus. Vi har arbejdet med materialer, der er certificeret. Vi har arbejdet med et grønt tag, der øger biodiversiteten. Vi har arbejdet med social bæredygtighed, med at medarbejderne har en masse goder, de kan gå ud i naturen og sådan noget. Så det er jo summen af utrolig mange emner. Og så er huset jo et meget intelligent hus, der opererer med udvendig dagslysstyring, der holder varmen ude af huset. Og så er det jo højisoleret og LED-lys og meget energirigtigt ventilationssystem.